Per Søndergaard, på lørdag venter Bjarke Silkeborg på udebane. Hvad bliver det for dig, tror du? Det bliver sjovt. Det er altid sjovt at komme til Silkeborgs spil mod et hold med store navne. Læsø, Lauke, René Toft, Morten Olsen. Jeg synes, de har fået skrabet et rigtig, rigtig fint hold sammen derovre. Løvqvist ind i mål har fået en rigtig god sæsonstart, så det bliver en fed kamp. Altså, det er jo en kamp, hvor vi ikke er favoritter. Og så må vi se, hvordan vi går til den opgave. Jeg er ikke i tvivl om, at alle gutter her, inklusive de to trænere, tror på en sejr. Og det er jeg ikke i tvivl om, spillerne gør. Hvad skal I komme med anderledes, end det I så mod Mors Fyn? Vi skal komme med mere fart. Vi skal komme meget mere fart, også i vores kontrafase. Vi skal ture og simpelthen gå efter den første chance. Både på hurtigt midte, men også i anden fasen, skal vi se, om vi kan løbe nogle nemme mål hjem. Så skal vi være skarpere. Vi må ikke gøre Løvqvist til landsholdsmålmand. Det var vi i gang med at få Svend til at blive en... han er et dygtig målmand, men til at gøre ham til en landsholdsmålmand. Der skal vi være skarpere.